Læserne skal se virkeligheden. Og de vil se billederne tæt på begivenhederne. Et billede kan lynhurtigt fortælle hele situationen. Hvem var det, der gjorde det, og hvem gjorde det? Gode fotografier, det er en helt uundværlig del af vores journalistik. Hvem smadrede ruden? Hvem kastede stenen? På Ekstra Bladet prioriterer vi fotografiet utrolig højt. Nyhedsbilleder, dramatiske billeder, gode featurebilleder fortæller nogle gange langt mere end ord. Et godt pressebillede, det har flere historier i sig. Det fortæller faktisk hele historien. Billedet formår nogle gange at fastholde virkeligheden i et splitsekund, der gør, at en artikel bliver løftet. Det fortæller nemlig historien om, fra glæde til ulykke på ganske få sekunder, hvordan livet kan svinge fra det ene øjeblik til det andet og blive fuldstændig mast. Ekstrabladets billeder er nogle gange dramatiske, men det er fordi den virkelighed, vi afspejler også på billedsiden, er dramatisk. Blodig, forfærdelig. Øjeblikket kommer aldrig igen. Man skal altså formå at skyde med det samme og her og nu, når man fotograferer. Man skal være der, når det sker. Han har et instinkt, der tændes, når øjeblikket er der. Han skal ikke bare stille sig op og fotografere, han skal så også danne billedet, han skal fotografere billedet, han skal finde situationen den rigtige vinkel. Han skal også inspireres af øjeblikket, og det gør, at vi på billedsiden har et batteri af fremragende fotografer, som kan rykke når som helst. Ja, det gælder om, det er simpelthen at lytte her med på politiets radio for at høre, om der sker noget spændende. De bedste kriminalfotografer har et kildenet uden lige, og de får oplysninger om, hvad der sker og hvad der vil ske. Så er der de billeder, vi jo også har i avisen, som vi får tilbudt udefra, fra bureauer fra hele verden. Vi får 300-400 billeder om dagen, vi forholder os til på vores skærme. Og på de internationale billednetter, og der er de jo alle de steder, vi ikke kan være ude i verden. Hvor vi så selv opsøger verden, tager ud i verden og ser, hvad der sker. Eller være til stede ved en stor begivenhed. Eller finde danskere, der er skjult sig. Eller finde en dansker, som har vundet 3 millioner kroner eller 100 millioner, og som bor nu der og vil fortælle sin historie. Men der er altså ikke død og ulykke det hele, vi rykker på. Vi rykker sørger også ud på groteske ting, som kan være skægge, nogen der demonstrerer, der gør et eller andet sjovt skægt. Det kan være, at de har taget et billede med måske deres mobilkamera. De sender oplysningerne eller billederne ind til os i en database, hvor vores journalister så vil undersøge, researche, holder historien, holder tippet, og kan billedet bruges til noget. Vi har selvfølgelig nogle spilleregler, vi følger. Døde mennesker må ikke kunne identificere, så der er en række billeder, som vi simpelthen ikke bringer. Privatlivets fred eksisterer på Ekstrabladet. Selvfølgelig gør det. Vi er underlagt den danske lovgivning. Der er sådan nogle nuancer i det, hvor vi siger, den type der, boligsvinder, bolighaj, ikke? Altså en eller anden, der snyder, så banker vi sgu på døren hos vedkommende, og så tager vi sgu et billede, når han står i døren, selvom vi står på hans private ejendom. Der overskrider vi privatlivets fred, men den må vi så tage derfra, og så se, hvad der sker. Der har vi så en ansvarshavende chefredaktør, der må tygge det igennem, og det må jeg også, det er jo også mit ansvar som fotochef, at forholde mig til det. Når vi sætter folk på forsiden, hvor de laver et eller andet obskurt, så dømmer vi dem ikke, men vi fortæller den historie, vi fortæller øjeblikket, han handler nu, han har stoffet i hånden, der dokumenterer det vi ved at vise billedet. Der er så mange, der ikke tror, at virkeligheden er, som den er, når vi præsenterer det. Vi repræsenterer læserne, når vi gør det. Og læserne skal se virkeligheden, og den viser vi dem sgu. Når vi har fotografer, som har løst en opgave fremragende, så har vi nogle gange mennesker, begivenheder, som slet ikke kan beskrives i ord, hvor man pludselig sidder med et billede, der fortæller 1000 gange mere end 10 trykte spalter. Forestil dig en verden uden Ekstrabladet.